Hannes Patchwork har lige fået en rigtig flot serie hjem i grønne med blomster. Den starter med en sart lysegrøn med nogle små søde blomster. Så er der en rød med nogle lidt tern, der passer der til. En grøn i bunden også med både hvide og røde og grønne blomster. Og en lidt større mønstret. Så er der en pink og en grøn også med tern. Og alle seks passer sammen og er fra samme serie. Og fås hos HANNES Patchwork.